altid så ubehersket. Kan jeg ikke hilse landsbyen derhjemme fra dig? Jo, gør det. Og skal jeg hilse din far og mor? Ja, gør det. Og skal jeg give din mor et kys fra dig? Ja, gør det. Hun vil da dø af grin. Nå, ja. Men så kom med det. Hvad for noget? Kysset? Nej, herr Ravn. Har de noget imod, jeg bruger mit kendskab til det nye færgeprojekt til at gøre en god forretning? Er det ikke noget, jeg kan sætte lidt penge i? Jo, selvfølgelig. Har de anbefalinger? Ja, det har vi tænkt på. Her i min taske fra min forrige plads. Hvor længe var de egentlig der? Oh, 6 år, undtagen de 18 måneder, jeg var inde ved rytteriet. Rytteriet? Lotteriet, jeg var Lotte. Ja, hun lavede mad til hestene. Goddag, herr landsretsordfører. Jeg vil bare lige sige, at det går vældig fint her. Ja, jo, nu har vi dem snart lige der, hvor vi gerne vil have dem. Nå, lægger de og færer den endnu? Hvad siger de? Jeg siger, skal vi så se at komme op og ned på kontoret? Hvad er det for en tone? Den må de se at vende dem til, så længe jeg er her i huset. Det bliver ikke mange timer. Det kan jeg forsikre dem for. Træk nu din konjak, lille Camilla. Nej, jeg kan ikke lide det. Du har jo ikke prøvet, Camilla. Jamen, jeg ved det. Sikkert er der noget sludder, Camilla. Nu, prøv nu. Jeg skal prøve. Ja. Velkommen til, vi har det så rart. I Færøen. Ja, dit humør, det finder du snart. I Færøen. Din skat, vals rundt i en fart og spjæt med skoen. Så bliver der ræset med flyvende start. I færd!